Peter Løvemark fra Aars i Nordjylland har en mission. Han vil vise danskerne, at slanger ikke nødvendigvis er så ulækre og farlige, som de ofte har ry for at være. Leo og Banditten er de slanger, der har kørt længst i Skoda Octavia i Danmark. De turnerer nemlig landet rundt med deres ejer og hans slangetæmmershow. Den hedder Banditten, og den har navnet Banditten, fordi den altid er så aktiv og vil gerne ud og kravle rundt på folk og ellers kravle rundt ind i terrænet. Så derfor er den døbt Banditten. I dag var turen så kommet til Bytorvet i Horsens, hvor Peter endnu en gang forsøgte at gøre folk til pythonelskere. Og det her, det er omkredsen på en anaconda. Det er nemlig ikke alle, der er lige begejstrede for de lange krybdyr. Jeg tager ikke engang at røre ved. I løbet af de sidste 16 år har Peter og hans trofaste følgesvende, Leo og Banditten, prøvet at ændre folks negative syn på de lange, skællede krybdyr. Alene sidste år pakkede Peter pythonerne ud mere end 70 gange. Jamen, det er lidt for at ændre folks opfattelse af slanger. Slanger, de altid bliver gået til et skrækdyr, om det er i film eller af forældre. Så vi vil prøve at gøre lidt om ved og så sige, at slanger, de er altså ikke så farlige, som man nu gør dem til. Hvis de kan røre ved en håndtaske eller en skinjakke, så kan de også røre ved en slange. Både børn og voksne stod i kø for at få lov til at holde slangerne, selvom det for fleres vedkommende var en grænseoverskridende oplevelse. Ej, jeg har da synes, det var sådan et lidt ulækkert dyr, men jeg må sige, efter at have prøvet at røre ved den, der er blevet meget positivt overrasket. Ja. Jamen, alle folk de har nogle fordomme. Nogle er bange for heste, nogle er bange for slanger. Men det er så bare nogle gange, hvor man bryder de der fordomme og skrækhistorier, der er. Peters mangeårige erfaring som slangetæmmer har lært ham, at det er vigtigt med den rigtige tilgang til publikum. Man skal aldrig tvinge folk til noget, for så bliver de ikke dus med dyrene. Går jeg hen til en person, som er bange for slanger, jamen så bliver det 10 gange mere bange for slanger. Så det er noget med at komme til mig, i stedet for, at jeg skal komme til dem. For Karina Andersens vedkommende blev mødet med Banditten nærmest helt hyggeligt, da de først lærte hinanden at kende. Selvfølgelig, jeg fik sådan en lille svegetur, men ikke af bange anelser, men sådan lidt, man var sådan lidt overrasket over, at sådan et dyr kan kravle på en, uden at den egentlig gør noget. Jeg tror, det er noget, inden begynder at gå amok, der. Og for Peter er det altid en speciel oplevelse, når han kan se, at folk bliver trygge ved hans lange venner. Det giver et kick, akkurat ligesom det gør på dem, som har brudt deres grænse virkelig og været panisk. Så det er en rigtig god følelse, både for mig og helt sikkert også for dem. Slangerne er pakket sammen for i dag, men Peter, Leo og Banditten fortsætter missionen i næste uge. Her skal de besøge Dansk Skleroseforening i Herning. Normalt er Peter ikke alene om sine slangeshows. Hans kone Helle har i løbet af årene også lært at holde af slangerne.